Altså, ja, jeg kommer fra bedsteforældrenes klimaaktion her i Albertslund. Bettina kommer fra klimabevægelsen her i Albertslund. Jeg er bedstefar. Jeg har 4 børnebørn. Det er en stor flok at holde styr på. Sommerens hedebølger, tørke, oversvømmelser vidner om, at klimakrisen er sgu allerede. Og der er ingen tvivl om, at det kun bliver værre. Jeg skal nok klare mig i den tid, jeg har tilbage her på jorden. Men fremtiden for mine børnebørn, det vil bekymre mig. Hvad er det for en verden, de vokser op til? Bettina, du er ikke bedstemor endnu. Hvorfor står du her? Ja, men jeg står her som Albertslunder, jeg står her som privatperson. Undskyld, jeg står her som privatperson, som lider af drypvis klimaangst. Jeg bliver i perioder ramt af en angst for min fremtid, min børns fremtid og min families fremtid og alles fremtid faktisk. Angsten rammer mig, når jeg bliver overvældet af de enorme klimaforandringer, der sker omkring en, og vi ikke kan overskue, hvad der kommer til at ske. Og når jeg indser, at jeg som privatperson ikke kan gøre en disse for at gøre en forskel, det gør mig virkelig ked af det. For hvad kan vi gøre, når så mange andre bare fortsætter, som om ingenting er på spil? Klimaangst kan føre til modløshed og handlingslammelse, hvilket jeg også har gjort for mig til start. Og hvad skete der så? Ja, der skete flere ting. For det første så fandt jeg ud af, at bekymring og angst er jo en helt naturlig del af at blive mødt med klimaforandringerne. Det ville være lidt mærkeligt, hvis vi ikke bekymrede os om dem. Og så begyndte jeg lige så stille at ændre nogle ting i mit liv. Jeg er blevet vegetar. Jeg tager ikke bilen på arbejde så tit mere. Og når vi køber tøj, så er det tit brugt. Og ellers kun til nøds. Og så har vi fået solceller på taget. Det er vi rigtig glade for i den her tid, hvor tingene er så dyrt. Så jeg kom lidt ud over min handlingslammelse, men modløshed, den rammer mig stadig rigtig tit, fordi verden er, som den er, og det kan jeg ikke rigtig gøre så meget ved. Ja, det skete også for mig. Men jeg oplevede også hurtigt, hvor svært det er. Hele vores samfund er simpelthen ikke indrettet på en bæredygtig livsstil. Bare et eksempel. Det er langt billigere at flyve til Paris, end det er at køre med tog. Det er for galt. Kan vi virkelig vente af almindelige mennesker, at de skal gå forrest for at redde klimaet med et bæredygtigt valg, som at tage toget i stedet for flyet, når det er så meget dyrere og så meget sværere at tage toget og leve op til? Nej, det synes jeg ikke, man kan forvente. Og jeg har også fundet ud af, at det nytter ikke noget at gå rundt og blive sådan lidt sur og irriteret på sine venner, kollegaer og familie over, at de flyver til Thailand, eller ikke skærer nok ned på kødforbruget, eller køber en masse nyt tøj hele tiden. Jeg falder også selv i hele tiden. Jeg er jo ikke et overmenneske, selvom jeg egentlig er ret stædig og ihærdig. Sikkert dejligt værd. Jeg prøver at tage de klimavenlige valg så godt jeg kan, men jeg synes faktisk, det kan være svært at vide, hvad der er det mest klimavenlige valg. Det er lidt af en jungle. Og især når mælkegiganter for eksempel kan få lov til at skilte med, at mælk er en drik for fremtiden og et bæredygtigt valg i forhold til vores kost. Og bilindustrien kan få lov til at flashe fancy SUV'er, som man skal køre rundt i og se så sej ud. Så kommer man til at tage nogle dumme valg, tænker jeg. Ja, samfundet er designet til, at man hele tiden falder i. Det er ikke din skyld. Det er heller ikke dine venners og forældres skyld, at de er født ind i et klimabelastende samfund. Dem, der har siddet på magten med nøglen til at lave alvorlige og nødvendige samfundsændringer, nemlig politikerne og de store virksomheder, ikke mindst, har ikke gjort nok, selvom forskerne og videnskaben har talt med tydelige ord i over 30 år. Når det kommer til de store virksomheder, så er de i bund og grund bange for sådanne dristige og nødvendige samfundsændringer, at det vil gå ud over deres profit. Det får så virksomhederne til at bruge en masse kapital og energi på at påvirke politikerne til deres fordel uden tanke for den almindelige verdensborger. Det kan man jo se med den kæmpemæssige rabat, som Aalborg Portland har fået. En virksomhed med marginal indflydelse på samfundsøkonomien og med et begrænset antal arbejdspladser på spil. Tænk, hvis disse lobbyressourcer blev brugt til at omlægge produktionen eller tænke ud af boksen. Lige præcis. Og hvis det så viser sig at være helt umuligt for en virksomhed at bygge sig op på et grønt fundament. Ej, undskyld, jeg kan ikke lade at grine, det ser meget sødt ud herude. Hvis det bliver helt umuligt at bygge en virksomhed op på et grønt fundament, så kan det være, at vi bare som samfund skal acceptere eller kræve, at de her virksomheder må trække sig tilbage, og nogle andre virksomheder overtager, hvis de kan finde ud af at bygge deres firma op på et grønt fundament. Så vil det være sådan, at profitten jo bliver skabt i de nye virksomheder, og arbejdspladserne rykker jo så bare derhen. Og det tænker jeg, er den vej, vi skal. I forhold til politikerne, som Rune sagde lige før,
så er der et eller andet med, at det ikke er så populært som politikere at tage nogle beslutninger, som kan gribe ind i folks dagligdag, og de privilegier, vi nu har, de bliver taget fra os. Det er vi ikke så glade for. Især når gevinsten for politikerne først kan mærkes flere valgperioder hen. Så vi bliver nødt til at vælge, vi bliver nødt til at hjælpe politikerne med at være modige og tage nogle gode beslutninger og værne om vores demokrati, sådan så at virksomhederne ikke er dem, der skal påvirke vores samfund, men at det er vi som samfund, der skal påvirke virksomhederne, så vi ikke kun tjener dem selv. Undskyld. Ja, men så må vi vise politikerne, at de ikke skal være bange. At borgerne her i landet i det store hele er parat til de nødvendige politiske tiltag og indgreb. For eksempel så erklærer 62% sig enige i, at der skal være en CO2-afgift på flyrejser. 74% mener, at der skal sættes mere fart i at udbygge den vedvarende energi hurtigst muligt. Og 70% erklærer sig parat til at sætte vindmøller op i deres egen kommune. Og selvfølgelig skal så nogle meningsmålere tages med et vist forbehold. Men tallene er så store, og tendensen taler sit tydelige sprog. Danskerne er parate til at yde ofre for at sikre den grønne omstilling. Men spørgsmålet er selvfølgelig, hvor store ofre er vi parat til at yde? Ja, jeg ved godt, at meningsmålingerne siger de her dejlige, positive ting, men desværre ved vi også, at der er kommet en del flere biler på vejene her under coronakrisen. Eller ja, selvom vi snakker om klimakrise konstant, så det er jo lidt skørt. En af mine veninder mener, at vi som befolkning ikke kan løse klimakrisen selv. Vi er simpelthen for svært ved at opgive de privilegier, vi har som mennesker. Og det er på trods af, at vi er et af verdens rigeste samfund. Og det kan jeg jo kun give hende ret i, for jeg ser det hele tiden. Men vi skal jo omlægge vores liv, hvis der skal ske en ændring. Og det behøver ikke nødvendigvis være en dårlig ting, tænker jeg. Og især hvis vi gør det i samspil med andre, så tror jeg faktisk, det kan føre rigtig mange andre gode ting med sig. Jeg selv har meldt mig ind i klimabevægelsen, og sidder nu sammen med Bedsteforældrenes Klimaaktion her i Albertslund, da det var et sted, hvor jeg kunne finde nogen ligesindede, og det gør mig rigtig glad at gøre noget aktivt. Jeg savner dog et endnu større fællesskab, især på tværs af politiske partier og alder, så vi kunne sætte os ned og finde på nogle gode løsninger i forhold til at løse vores fælles krise. Og så vil jeg håbe på, at man sammen kunne kræve, at politikerne tager nogle bedre initiativer, og at vi som almindelige borgere kan sidde til højbords, når der skal træffes nogle beslutninger, så det ikke er industriens stærke kræfter, der former det hele. Ja, vi må hjælpe politikerne med at tage de lidt tungere og svære beslutninger, og vise, at vi ikke lader dem i stikken, selv ikke når vores hverdag bliver indskrænket, som den nødvendigvis skal. FN's generalsekretær udtalte forleden dag, vi har ført krig mod naturen, og nu slår naturen tilbage på frygtelig vis. Vi er på vej mod et kollektivt selvmord, mener han. Og FN's klimapanel har jo talt deres tydelige sprog. De understreger, at hurtige, omfattende og helt til usete reduktioner i alle sektorer er vigtige. For at vi kan gøre i dag, hvad vi kan for at begrænse omfanget af klimakrisen. Og de har konkret vist, hvilke løsninger, der kan tages fat på allerede i dag, uden at vente på teknologien eller en hockeystav, som regeringen har snakket om. Vi må forlange, at alle politiske beslutninger fra i dag skal være klimamæssigt forsvarlige og bidrage til et levedygtigt samfund for mennesker og natur. Og det kan I også bidrage til. Det kan du bidrage til. Vi lever i et demokratisk samfund. Det betyder, at vi alle har både ret og pligt til at råbe op. Vi kan alle gøre noget hver for sig, men det er i fællesskab, at vi kan få det til at rykke. Nemlig ved at vise politikerne og de andre beslutningstagere i samfundet, at vi vil sætte en stopper for klimaforandringerne. Det kan vi gøre ved at blive aktive i kampen. Det kan være på alle niveauer. Skrive under på underskriftsindsamlinger. Det kan være at gå til demonstrationer, deltage i møder, blive klimakrigere, stille spørgsmål til politikerne i valgkampen, skrive til din lokale politikerkandidater her til valget og meget mere. Og som vi er inde på, så kommer der et folketingsvalg, og det må og skal være et klimavalg igen. I kan alle sammen støtte klimabevægelsen ved at være aktiv og ved at donere nogle penge til klimavalgkampen. Hen på vores vogn, som jeg sagde før, der er der nogle plakater, hvor der er nogle QR-koder, I kan scanne, hvis I vil være med i klimabevægelsen eller i Bedsteforældrenes Klimaaktion. Og nu er der ikke så mange unge her i dag, men de unge, der er, vil jeg opfordre til at også henvende sig, hvis I vil være aktive, fordi vi mangler jo den grønne ungdomsbevægelse og Fridays for Future her i Albertslund. Og så helt konkret, i morgen går klimakaravanen videre ind til Christiansborg, for politikerne op derinde.
og vise dem, at de skal handle hurtigere. Klokken 9.30 her på torvet kommer Mogens Lykketoft og fortæller om verdensmålene i klimakampen. Og der er afgang klokken 10, hvor karavanen går videre ind til torvet. Mogens Lykketoft sender os afsted. Vi kan løse klimakrisen, hvis vi vil. Tak for det. Og så får vi